brænder ikke af. Ja. Nu sidst, der brændte det heller ikke af. Kun der, hvor det havde fået noget. Hæld mere på, Jørgen. Nej. Kun videoen. Hvad er det, løg? Hvad fanden er du sådan på? Nej, men du kan se, hvor du skal hænge fugle. Nej, hvad havde du der? Nej, hvad havde du? Vis lige, hvad du havde der. Er det for noget? Det troede jo. Nej, fint juletræ.